Ej, nu skal vi lige slappe af. Det går godt nok hurtigt for tiden. Jeg hedder Klaus Riskjær Pedersen, og jeg er Klaus Riskjær Pedersen. Altså, seerne er ved at sappe væk nu. Altså, hvis jeg var seer, så var jeg... Hvor godt du kom tænker, til. Du tænker, Klaus, hver gang du ikke er på skærmen, så tænker du, at seerne sapper væk. Hvis vi skal optimere. Der taler vi et faktum, det ved du også godt. Ja. Mod de her sådan snobbede mennesker og de her højorienterede kapitalister, som er herude... Det er nok lidt grov beskyldning, men det er faktisk sandhed. Så jeg bor ikke i så stor en lejlighed. Nej, det er måske, fordi du ikke er så god en forretningsmand, som jeg er. Aha. Fordi de har hele tiden problemer i skat, hvor der ikke er folk nok. Det opstår. Problemet er, at vi går og lapper hele tiden og reparerer små løsninger på et fundament, der er brudt sammen. Jeg har forsøgt at råbe de der folk op i 4-5 år nu. Jeg har lavet en bog, der har lavet YouTube-video, der har lavet lange interviews på DR2, her og alle mulige steder. Så drop det nu. Klaus, han er ikke så glad for, at vi kom med kommentaren om, at han kan være nogens far. Du siger det til for sidste gang. Jeg er ikke familie med nogen, der er her. Jeg kender ikke et øje whatsoever. De penge er tilbagebetalt. Plus jeg er gået i fængsel. Ja. Så pas nu på. Det er som at stå og råbe ind i en sexcement. Der sker ikke... Altså, det er som om, at der intet... Hvem er det, du kalder en sexemænd? Ja, politiske miljø. Det er jo lige hvad du siger. De er jo skidelige glade, dybest set. Til at putte folk i spillet, fordi de tager penge i selskaberne til deres egne valgkampe, så har jeg en lang liste med folk, vi godt kan starte strafsager mod. Klaus P. Nej, Klaus P. Hold kæft, det var meget morsomt, det der. Det havde jeg med. Jeg sagsøger dig kræftet, men ringer efter en advokat, ikke? Skal jeg anmelde Saxo Bank, for eksempel? Ja, det ved skal jeg ikke. Altså, jeg spørger dig bare nu. Ja, ja. Skal jeg anmelde Saxo Bank for at have investeret 10 millioner i Liberale Alliance? Klaus Riskjær, jamen, jeg spørger dig nu. Altså, ja. Skal jeg anmelde Lars Seier Christensen? Det kan der gå ned og gøre, så. Jeg gider ikke finde mig i at blive lavet om til en Steinbacher, fordi det passer jer i jeres politiske halløj. Du er ikke enevældig konge. Du bliver nødt til at acceptere, at Venstre er en folkelig bevægelse, som, hvor debatten kommer nedefra og op, og så skal du forsøge at formulere den. Det er forkert. Men du deltager jo ikke i de lokale møder. Igen et forkert synspunkt. Venstre er ikke en folkelig bevægelse. Er det ikke det? Det er jeres ønskepræsentation af Venstre. Jeg er træt af, at jeg, når jeg forsøger at komme ind som borger og gøre mine borgerrettigheder gældende og lave politik i mit eget land, jeg skal sidde med en gang pøbel, småproletar journalisttyper, der ikke forstår en skid af noget som helst. Det er meget Donald Trump, ikke? Altså, du spiller en matador en gang med, så rører du i fængsel. Ja, det tager vi ikke så tungt, vel? Nej. Jamen, jeg synes, det er fint, at du har kaldt mine vælgere for svindlere. Nej, jeg har ikke kaldt dine vælgere for svindlere. Jeg tror... Klaus Riskjær, sjov nok. Vi kan jo se, at du har tjent 30-40 millioner privat nu. Ebebu. Du står og disser mig, så nu går jeg bare på dig. Du starter selv. Jeg er lige rent om, så vi får spolet tilbage her, når valget er slut. Så får jeg en rigtig alvorlig overraskelse. Men når det er slut, det valg, så skal vi huske, hvad var der skete, da det valget gik så godt for mig. Mm. Det var, når der stod en mand fra Venstre og kaldte alle dem, der stemte på mig, for svindler. Nej, det har jeg ikke sagt noget. Det er jo lige sagt. Jamen, du kan da bare spole til Nej. Jeg sagde, hvis der var 2% svindler i det land, der stemte på Klaus Riskjær. Og du skal ikke stå og kalde mine vælgere deplorables, det kan jeg godt sige til jer. Det er der heller ikke. Det er det, du står og siger. Jeg sagde, hvis man får, at du er godt nok bred. Altså, I er underuddannet, I forstår ikke, hvad det går ud på. Og det værste er, og det er det, der er det aller værste, det er, I ikke sætter ind i det. Det er det, jeg kan tilgive. Jeg mener, at vi har et utroligt velfungerende samfund. Ja. Hvem fanden snakker du med til daglig? Altså, prøv at tale med folk i den offentlige sektor, der arbejder. Nævn mig, skrise, hvor mange samfund er det? Noget, der hedder den virkelige verden. Skal jeg fortælle dig om? Nej, det ved du ikke. Nej, der er noget, der det ved jeg ikke noget om, fordi jeg kender ikke den virkelige verden. Nej, det gør du ikke. Jeg har siddet på Christiansborg hele mit liv. Jeg har siddet på Christiansborg i 7 år. Jeg blev valgt. Der er ingen af jer, der har uddannelsen til det. Der er ingen af jer, der har brugt tiden på det. Jeg har en masse systemer, som I ikke evner at rydde op i. Men, husk, jeg har taget 163 millioner i skat, da vi solgte cybersid. Nu har du simpelthen op, altså. Du har en skattegæld på 4 millioner kroner, ikke? Nu står den jo helt af. Og jeg vil gerne sige, jeg synes, det er fantastisk, du står. Jamen har så, du, eller har du? Hvad, du står som en folkevalgt parlamentariker. Ja. Nu har du simpelthen systematisk tilsvinet mig, hver gang jeg diskuterer politik med et eller andet gammel historik. Altså, hvad verdenbilder du dig ind? Det er ikke. Hvis du vitterligt mener, at du ikke kan se problemet, så har du edderfuck mit problem, kan jeg godt fortælle dig. Kæmpe problem. Og vi er rigtig trætte af advokater, vi er rigtig trætte af banker, og vi er rigtig trætte af folketingsmænd som dig. Det kan jeg garantere dig for. Hvem er vi? Det er vi rigtig mange, der er, fordi vi? Du taler ikke ordentligt. Du taler ikke, du er ikke respektfuld over for andre. Du er arrogant. Du tæller ned til folk. Det er en uanstændighed. Jo. Det er første stop. Mm-hmm. Husk det. Det er første stop. Det er fint, du er så poleret. Og det er alle dine andre 178 kollegaer. Og jeg er så hamrende træt af at høre på. I er så regelrette og retshaveriske og bedre viden og i rettesættende. Så det der med at sige, alle politikere inde på Christiansborg, de vil bare det samme. Nej, det er sædvanligt politikere speak. Nej, jeg gider ikke høre på det. Fordi jeg gider ikke høre på det, mand. Altså, jeg er træt af at høre på det, og det er derfor, jeg stiller op til. Jeg gider simpelthen ikke høre på det. Du har rendt rundt i din jetset cirka. Skat er jo, det sidder jeg og ruder rundt med.
snakker om procent op, en procent ned, så opfinder I 7 nye skattecentre og 1000 nye ansatte. Det er som om, det ikke er gået op for jer, at skat er brudt sammen. Det er en skændsel, det her, og der burde ikke være sådan et program på Radio 24/7. Jeg kan ikke spille mere tid på det. Jeg er glad for, at det overstod. Jeg skal hjem igen og passe mit arbejde. Og så vil jeg fremover gerne udbede mig, hvis vi spiller mere tid til at diskutere politik. Så drejer det sig om politik. Hvis jeg lytter ved, jeg synes, det er skandaløst, det her. Ja.